Hej, jeg hedder René, og jeg er snart 40 år. Jeg læser til elektriker på Syddansk Erhvervsskole. Jeg kom lidt sent i gang, men det var fordi, jeg havde en uddannelse i forvejen. Nu vil jeg prøve noget andet, og så var jeg helt sikker på, at jeg kunne sagtens komme og sætte mit præg på at være elektriker. Det, der fascinerer mig allermest, det er jo, at elektrikfaget, det er jo ikke noget, der går imod. Fordi at alle har brug for noget el. Alle har elektriske apparater i deres hjem, og der bliver ikke mindre af det. Vi starter jo på første hovedforløb, hvor man lærer en masse om Ohms lov, og man lærer om modstande, og man lærer at dimensionere kabler, og hvad de forskellige ting er, hvad volt og spænding og ampere og watt. Og det vil sige, at man lærer alle de grundlæggende regler inden for elektrikernes specifikke område. Altså det mest fascinerende ved at gå på Syddansk Erhvervsskole, det har jo været, at der er nogle fantastiske lærere herude, og de kan finde ud af at lære fra sig. Der er nogle rigtig gode kammerater. Man får nogle bånd med de fleste i klassen, hvor man holder kontakten med lige. Jeg har aldrig fortrudt, at jeg startede på uddannelsen som elektriker på Syddansk Erhvervsskole. Det er jo i mine øjne verdens bedste uddannelse. Du har rig mulighed for at læse videre, eller forblive elektriker. Men du har nogle rigtig gode kort på hånden, når du skal ud i erhvervslivet og sætte dine egne fodspor.